Okay, det her det er Danmarks første permanente eliminated spor. Vi blev færdige med det i går aftes, og vi har testet det, og vi har testkørt det igen, og så har vi lavet det færdigt, så det burde være i rimelig god stand. Men vi prøver at droppe ind. Første her, det er et kort langt stregstykke. Bare kom så tilbage på 4 af de makler. Underlaget er meget hårdt, så lidt sand på. Sving der var næsten. Men det her vi kommer ind i nu. Nu er det en stor table. Rundt i sving. Bare station. Rundt i rigtig tæt. Venstre sving. Ud af det. Der. Højre sving. Så kommer vores opkørsel. Og lige nu er det løs venstre sving. Ind mod vores pumps. Start venstre sving igen. Nu spurgt til mål. Og det var Danmarks første permanent eliminated spor.